Velkommen til dette digitale event med ViraGates. Mit navn er Henrik Ekman, og jeg er aktieanalytiker her hos H.C. Andersen Capital. Med mig i dag har jeg CEO for ViraGates, Jakob Knudsen, der vil tage os igennem selskabet i anledning af udsendelsen af selskabets halvårsresultat for 2021. Formatet er i dag, som det plejer, at vi først får en gennemgang af selskabet med videre, hvorefter vi tager Q&A, og der er man som altid velkommen til at stille spørgsmål på vores chat. Så vil jeg efter bedste evne prøve at få videreformidlet nogle af dem til Jakob. Så med det, Jakob, velkommen til, og værsgo. Jamen tak skal du have, Henrik. Jeg har glædet mig. Jeg er jo alene i dag. Mark er ikke hos mig, men vi må prøve at se, om ikke vi kan klare det alligevel. Og jeg glæder mig til at præsentere vores halvårsrapport her, og i vanlig stil, så laver vi selvfølgelig en gennemgang af selskabet generelt. Så hvis der er nogen, der har hørt os før, så er der jo altså noget gennemgang i det, men så kommer vi tilbage til tallene og så videre, og også vores seneste tiltag, hvor vi informerer lidt mere om, hvad vi som ledelse ejer i selskabet, og hvad vi har udstående vores, som vi også lige kan gennemgå. En forward-looking statement, som I sikkert kender. ViraGates blev stiftet tilbage i 2001. Vi har hovedsæde oppe i Birkerød og er PT 14 medarbejdere. Vi blev noteret i juni 2018 på Nasdaq First North her i København og har været meget tilfredse med det. Vi arbejder jo med Supra, som langt de fleste jo ved, og det skal jeg lige forklare en lille bitte smule om. Det er jo en forkortelse for et bestemt protein, vi alle sammen har i blodet, i større eller mindre mængde. Og det, som Supra-niveauet reflekterer, det er, hvor meget inflammation vi har i kroppen, og dermed, hvor belastet vores immunsystem er generelt. Og det bliver jo belastet både som følge af kroniske lidelser, men også som følge af akutte lidelser. Og covid-19 er jo et eksempel på det, men der er jo mange. Og det er derfor, jeg sådan plejer lidt populært at sige, at super er sådan lidt sum af dårligdom. Det er egentlig det, vi måler på, hvor meget aktivitet er der i immunsystemet, og kan det håndtere den belastning, det nu er udsat for. Super er jo det, der hedder prædiktivt og prognostisk. Det stiller ikke en bestemt diagnose, men det fortæller noget om udviklingen og risikoen for udvikling i patientens underliggende sygdomsbillede. Det vi gør er jo, at vi hjælper akutafdelingerne, akutmodtagelserne, som de hedder, emergency departments på internationalt, der kommer kunderne jo ind til enten via en henvisning fra en privatpraktiserende læge, typisk, eller speciallæge kan det også være, via en ambulance eller eventuelt ved blot at henvende sig i visse markeder. Det, som vi så gør, det er jo, at akutafdelingerne, når de tager en supermåling, jamen så hvis niveauet hos patienten er under 4, det er det jo altså ca. 50% af patienterne, som man kan se her på sliden, det er nogle data, vi har valideret i forskellige sammenhæng, jamen så kan superniveauet hjælpe med at træffe en beslutning om hurtigere at hjemsende patienten. Så med andre ord, så bliver den behandlende læge lidt mere sikker i sin sag i relation til en hurtig hjemsendelse. Den anden ende af spektret er jo de, som har et højt superniveau, og det er selvfølgelig der, hvor man skal være ekstra opmærksom og endelig undgå hjemsendelser. Vi kender jo alle sammen de her historier om yngre mennesker, som eventuelt bliver sendt hjem med meningitis, og der har været nogle frygtelige sager på det felt, og der er det selvfølgelig klart, at her skal man være yderligere opmærksom. Så der er ca. 25% af tilfældene, der er oppe i det niveau, hvor man altså skal være mere ops. Men det er primært den lave værdi, vi egentlig slår på trummen for, og det skal jeg forklare lidt mere om, hvorfor det er. Den næste slide her, den viser et studie, hvor vi har kigget på, hvordan patienterne fordeler sig i risikokategorier, hvis man kigger på dem ud fra sådan nogle
med traditionelle briller, om man vil. Altså ud fra sådan nogle fysiologiske risikoparametre. Det er sådan noget som feber, om patienten er konfus osv. Der er sådan nogle forskellige scorer, man lægger sammen. Og når man så gør det, så kan man dele patienterne ind i en grøn, gul og en rød gruppe. Der er det jo altså sådan, at, som man kan se her, at den overvejende del faktisk er i den gule gruppe, og det er jo en sådan lidt problematisk gruppe, fordi man kan ikke rigtig sende dem hjem, og man er heller ikke rigtig sikker på, at de hører til på hospitalet. Hvis vi så på de samme patienter, og det er jo det, vi lavede i studiet, målte superen, jamen så får vi indsnævret den gule gruppe betragteligt, som man kan se, og vi får heldigvis udvidet den grønne gruppe til de her 52%, og det er selvfølgelig godt nyt, fordi man kan selvfølgelig ikke sende dem alle sammen hjem, men der er altså langt bedre basis og støtte for at sende dem hjem, hvis man er i tvivl. Og det vil sige, at man reducerer de indlæggelser, der måtte komme. Man kan se, at der er også en stigning i den røde gruppe, og det er jo sådan set også i tråd med det, som lægerne gerne vil, fordi man vil faktisk også gerne have påpeget de rigtig syge og undgå de her fejl, som jeg nævnte. Så generelt set kan man sige, bliver man bare bedre til sit arbejde, bedre til den her triagering, som den hedder, risikobedømmelsen af patienterne. Det har vi jo selvfølgelig omsat til nogle sådan mere marketingagtige budskaber, og det vi gør, det er egentlig at forbedre patientudkommet. Det er over for patienterne, som i bund og grund ikke har en interesse i at blive indlagt, hvis de ellers kan klare en behandling uden for hospitalsystemet. Der er seriøse problemer med sådan nogle hospitalsinfektioner, som typisk er nogle frygtelige både bakterier og virer, som kan være svære at bekæmpe, og derfor er det en rigtig god idé at undgå hospitalet, hvis man kan. Det, som vi også kan, det er jo at reducere omkostningerne ved behandling i systemet generelt. Vi har vist i et studie, hvor man målte på forskellen mellem at bruge vores produkt versus ikke at bruge det, at der var en 6% lavere indlæggelsestid per patient, og det translaterer altså til rigtig mange penge, det kommer lidt tilbage til. Det, som vi også gør, det er jo, at vi giver noget mere beslutningskompetence tidligt til de behandlende læger. Og det er også et meget vigtigt parameter. Akutmedicin er typisk bemandet med mange yngre læger, fordi det er vagtintensivt. Det er ikke så populært et område endnu. Det har heller ikke været et medicinsk speciale særlig længe. Så der er rigtig mange, der har det som en første chance, om man så må sige, lige efter ens uddannelse. Og det er selvfølgelig problematisk, fordi man er ikke ekspert i tingene nu, og man bliver kastet ud i mange forskellige problemstillinger, og dermed kan super være med til at objektivisere de her beslutninger, man skal tage, så man føler sig bedre klædt på, end hvis man skal alternativt ud og kalde på en bagvagt og have et nyt syn på tingene. Så super generelt set kan man sige er prognostisk, som jeg har været inde på. Det er ikke det stiller ikke en specifik diagnose, men det fortæller noget om risikoen for udvikling i sygdommen. Det er ikke specifikt over for sygdommen. Alt hvad der giver en form for inflammation i kroppen, og det er jo altså kroppens celler, der fortæller, at her er noget galt, og forskellige celler bliver rekrutteret til at udbedre noget. Det giver så udslag i forhøjet super. Så igen, vi lægger summen af dårligdommene sammen. Et godt eksempel er jo for eksempel i covid-19-sammenhæng, at covid-19 for rigtig mange patienter, specielt de yngre, er ikke sådan livstruende, men kan absolut være det, hvis man lider af flere kroniske sygdomme, så kan ens immunforsvar simpelthen ikke følge med, og så, så har man den her risiko for, at det går galt. Det er et stabilt protein, det er der en lang række af dem, der ikke er CRP, er nævnt her. Jeg kan også nævne troponin, som man bruger til hjertekarsygdom, hvor man er nødt til at tage målinger med 4 timers interval for at se på stignings-fald-gradienten. Så det komplicerer jo selvfølgelig anvendelsen af produkterne meget. Det er hurtigt at få målt det her. Vi kan give et resultat i løbet af 20 minutter med vores kliniske produkter, og det er jo blandt andet en af grundene til, at vi valgte at gå på børsen, at nu havde vi produkter, der faktisk gav hurtige svar.
Vi siger egentlig, at superen står ikke alene. Det skal ses i sammenhæng med andre kliniske biomarkører og også med de her risikostyringssystemer. Så i bund og grund bliver, og det har vi også data på, at det forbedrer det samlede beslutningsgrundlag for lægen. Vi har lavet rigtig mange kliniske studier gennem årene. Vi er faktisk over, jeg tror vi i morges stod vi på 762, så der er rigtig meget evidens efterhånden for det vi hævder. Og der er selvfølgelig lavet studier inden for forskellige sygdomsområder, men også senest har vi jo fokuseret meget på de her, det man kalder de heterogene patienter, altså de som kommer i akutmodtagelsen, hvor man ikke nødvendigvis fokusere på én sygdom, men på summen af dårligdom, når man så må sige. Og der har vi altså rigtig god evidens for, hvordan superen opfører sig i forskellige sammenhæng. Så en lille bemærkning om et studie, som var ret interessant. Vi kørte tidligere på året med en græsk principal investigator, som kørte det her studie i 42 forskellige hospitaler i Italien og i Grækenland. Det var inden for covid-19, og det man gjorde her, det var, at alle, der kom med en positiv covid-19-test og respiratoriske problemer, altså lungesygdom, jamen de fik målt deres super, og hvis superet var over 6, så delte man patienterne op i en placebo-gruppe og en aktiv gruppe, og aktivgruppen fik den behandling, de i øvrigt ville have fået, det gjorde placebo-gruppen også, altså det kunne være dexametason, altså sådan noget steroid, remdesivir, antiviralt osv. Men placebo-gruppen fik så placebo, og den aktive fik i tillæg til de øvrige behandlinger et stof, der hedder anakinra, som er et stof fra det svenske børsnoterede selskab Sobi. Og der kunne vi altså se en meget, meget markant forskel i det kliniske udkomme. Vi reducerede de der udviklede meget alvorlig lungesygdom eller død med 64%, og det var, vi havde måske forsigtigt håbet på 20, så det er meget, meget stærke resultater. Og det har afstedkommet det her, det er, at Sobi er gået videre med en ansøgning til EMA, altså de europæiske lægemiddelmyndigheder, om en indikationsudvidelse, sådan at man også kan promovere de her data til hospitalerne, sådan så man i de alvorligste covid-patienter kan give dem det her anakinra. Men jo altså for vores vedkommende selvfølgelig, mest interessant, at man også skal følge det med en superprøve, sådan så at man initielt tager superen for at finde ud af, hvilke patienter er det, der skal have det her lægemiddel. Fordi har man et tilfredsstillende og lavt niveau af super, jamen, så skal man ikke have dæmpet det her immunrespons, fordi så hjælper så er ens immunsystem, om man så må sige, en medspiller i det her, og at man er faktisk langt bedre stillet i relation til at bekæmpe den her infektion af sig selv, og skal ikke have dæmpningen. Så vi er en meget vigtig parameter i det her, og det bliver særdeles interessant at følge den videre udvikling for det her. Vi har senest fået at vide fra Sobi, at EMA har sat en target-dato på slutningen af oktober for en tilbagemelding på denne her ansøgning. Så det afventer vi selvfølgelig med stor interesse. Vores produkter, det første produkt er ELISA'en, der ligger nede i højre hjørne. Det er til forskningsbrug. Det tager forskellige timer at køre sådan en ELISA, så den er ikke særlig klinisk relevant, men den har jo selvfølgelig været fundamentet for meget af det kliniske arbejde, vi har lavet indtil nu. I forskningssammenhæng. Vi fik et rigtig klinisk produkt, om man så må sige, i 2015, ved indgangen til 2016. Det er det, der hedder Quick Triage. Det minder om en antigen-test til covid, om man vil. Er egentlig opbygget lidt på samme måde, men sådan, at man giver et egentligt superniveau baseret på intensiteten af sådan en teststreg i det her, og man har en lille reader ved siden af. Det, der er vores allerstørste håb, og det, som også viser de største vækstrater, det er jo vores seneste produkt, som hedder TurbiLatex. Og det er det, jeg plejer at betegne som sådan en printerpatron ind i en laserprinter. I bund og grund, så står der laserprinteren derude i form af et stort apparat fra Siemens, Abbott eller Roche.
Og så kommer vi egentlig med en ny farvetone, om man så må sige, i den her analogi, og i den rigtige verden, der er det jo altså nogle små flasker med de her antistof-konjugerede reagenser, som vi kommer, og så kan man måle super på de instrumenter, man har i forvejen. Det vil sige, at man skal intet yderligere gøre, end at kode, at ind i maskinen en gang for alle, at når barcoden kommer med patientens data, så skal der også tages en super. Så det er så nemt, som det kan blive, og der har vi jo skulle validere de her forskellige platformer, og det har vi jo også brugt en del tid på, inklusive også her under corona. Vi har nu valideret platforme fra både Siemens, Roche og Abbott. Der er forskellige produktlinjer, så der er faktisk for at addere til forvirring også nogle forskellige under de forskellige udbydere. Men alle Roches kan man bruge af de relevante. De største og vigtigste hos Siemens og Abbott. Så vi er kommet et godt stykke vej der, også i relation til, at man kan bruge de forskellige platforme, så det ikke er en hindring i relation til hospitalernes valg. Vi har jo et mix af direkte salg. Vi har to salgskanaler, om man så må sige. Vi har vores direkte salg, hvor vi selv har sælgere i Norden og i Frankrig og Italien, Frankrig og Spanien. Og så har vi det, vi kalder den indirekte salgskanal, så hvor vi opererer med nogle distributører. Det har vi en dedikeret medarbejder, der sidder og sparer med dem og hjælper dem i relation til udrulningen. Og det er, vi har jo koncentreret vores arbejde omkring det europæiske marked, som det er lige nu, fordi det er der, hvor vi har vores godkendelser, vores CE-VD-godkendelser. Vi er ikke i USA endnu, det kan vi jo selv vende tilbage til. Så det er vores salgsopbygning. Vores totale markedspotentiale er opgør vi til i akutmedicinsk modtagesammenhæng til cirka 1 milliard, fordelt som det fremgår her til venstre. Og det er vel at mærke en, hvad skal vi sige, konservativ tilgang til det, så vi vurderer alene potentiale ud fra, hvor mange patienter, der får der bliver lagt i en seng og får taget en blodprøve, så det er ikke alle, der kommer ind i en akutmodtagelse med banale infektioner for eksempel, fordi det er, der når vi ikke ud i første omgang. På højre side kan man se de data, jeg tidligere nævnte med de 6% besparelse i indlæggelsestider. Hvis man omsætter det til, hvor meget det kan spare i per hospital eller per marked, i hospitalsregi, jamen så kan man opgøre det til, som man kan se på de blå bar, meget, meget høje tal, specielt i Tyskland, hvor indlæggelsestiderne er lange og hospitalssengene er dyre, men selv i et marked som Polen, hvor det er væsentligt billigere at ligge, der er der en positiv business case, selv efter man fratrækker prisen for superen. Så det er jo selvfølgelig et af de argumenter, vi som jeg nævnte, spiller på over for lægerne. I tillæg til de produkter, vi har lanceret, så har vi også en pipeline, og der har vi et produkt i udvikling, som er særdeles interessant. Det er det, I kan se på billedet her øverst til venstre, hvor, og det er et, vi kalder Supernostic POC Plus, Point of Care Plus, og grunden til, at det hedder Point of Care, det er fordi, man bruger det patientnært, og plusset står lidt for, at vi i virkeligheden kan måle flere parametre end super, så vi har faktisk også adderet det, der hedder CRP eller infektionstallet. De to ting går rigtig godt hånd i hånd, så vi ser meget frem til at kunne måle med det her. Det den primære fordel ved det her, det er, at det er tænkt anvendt på kapillærblod, som det hedder, altså at man prikker bare i fingeren og skal ikke ind og have en venøs blodprøve og spundet den osv. Der er et lille filterløsning i, og det gør altså en stor forskel i relation til, hvor langt ud man kan brede det her produkt. Det er meget nemt at sætte op. Det kommer til at tage cirka 20 minutter at få et svarresultat på det her. Vi kommer til at lancere det initielt i akutmodtagelserne. Det har lidt at gøre med det regulatoriske arbejde, men det har jo altså potentiale til også at komme ud til praktiserende læger, så de bliver bedre i stand til at beslutte, hvilke der patienter, der skal indlægges, og hvilke der kan sendes hjem igen, og potentielt også helt ude på man kunne forestille sig i private sundhedsklinikker og i apoteker, at raske mennesker også får målt deres super.
der er et stykke tid endnu, men så har vi i hvert fald en produktapplikation, der kan anvendes til det. Patenterne vil ikke gå så meget ind i andet end at sige, at vi har sådan nogle metode, nogle anvendelsespatenter, tre verdensomspændende udstedte patentfamilier og to, som vi har ansøgt om og som er under vurdering hos de forskellige patentmyndigheder. Tillæg til det kan man sige, at der er forskningsprodukter i form af ELISA-produkter, som er derude hos forskellige konkurrenter, men de kan ikke bruges klinisk, så vil de krænke vores patenter. Og i øvrigt er der jo altså, som illustreret her med Sal Haig, han har sagt, at han har lavet adskillige studier, hvor han viser, at den kliniske korrelation er bare langt stærkere for Supernostic, end den er for nogle af de andre. Så han bruger også selv kun vores produkter. I relation til ledelsen, jamen, jeg har været her som administrerende direktør i lidt over 10 år, og jeg kommer ellers fra pharma og diagnostik tidligere. Mark, som er CFO, er lidt nyere. Han kommer fra med en baggrund som managementkonsulent og har også været med til opbygning af firmaer i Østen. Jesper er vores CSO på deltid. Jesper er den, der er the founding father af Supern. Det var ham, der opdagede det, molekylet og første gang lavede egentlig hele det kliniske arbejde. Så det er utroligt taknemmelig for, at Jesper kan hjælpe os med den kliniske udvikling fortsat. Og så er der Thomas Krav, som er vores salgs- og marketingdirektør. Vores bestyrelse er også meget viden inden for industrien. Henrik Lars Kongsbak med en lang karriere i Exicon og nu i Samplex. Henrik Stender med meget intensiv RA-erfaring, regulatory affairs-erfaring fra USA. Jørgen Thorvald, der var med til at stifte selskabet, og Lars Krogsgaard, der har en lang kapitalfondsbaggrund. Så vi har en rigtig god og stærk bestyrelse også. Så er der lidt om tallene her fra første halvår. Altså, som man kan se, en stærk salgsvækst. En del af det er kommet via covid-19, fordi det er stadig således, at covid-19 er lidt sådan et tveægget sværd for os, fordi vores eksisterende salgsarbejde blev faktisk fuldstændig stoppet i starten af 2020, fordi man gik i nødberedskab. På den anden side er der også kommet hospitaler til, som bruger vores produkt i covid-19-triageringen. Så man kan sige, at vi har en pæn salgsudvækst, salgstilvækst, og det er vi selvfølgelig glade for, men vi prøver, fordi vi er ikke covid-19-specifikke, det er klart, at vi prøver i så vidt omfang, som vi overhovedet kan, også at omlægge kunderne, sådan så de bruger vores produkter generelt til risikostratificering og ikke meget covid-19-specifikt. Vi brænder stadig cash af, og som I kan se, har vi en cashbalance på godt 21 millioner, og vi har også guidet og fastholder det, at vi kan blive cash flow positive inden for den mængde cash, vi har på bogen, forudsat, at vi ikke udvider med eksempelvis USA eller lanceringer ud i nye segmenter osv. Det vil kræve tilførsel af cash, men på vores basisforretning kan vi klare den. Vores produktmix er også vigtigt at følge med i, og som I kan se, så har det udviklet sig positivt, hvis I ser på barne ned til venstre. Turbilatex er vokset, og det er også det skal, fordi det der er mest klinisk relevant, det er i øvrigt vores kvittriage også, som I kan se. Og så er der stadig noget forskningssalg, men det bliver mindre over tid. Geografisk sælger vi primært i Europa, men også en del i USA, og det er jo så til forskningsbrug, fordi vi ikke er registreret der. Det, man skal holde øje med som investor, det er vores nyheder på covid-19-fronten. Jeg har været inde på det her med EMA og en godkendelse der, som vi håber på. Også en publikation af det studie, hvor data er rapporteret. Men det er meget vigtigt for den generelle accept hos vores kunder, at studiet også publiceres og meget gerne i en højt anerkendt journal. Så melder vi kliniske rutinekunder ud, og det er også noget, man skal holde øje med. Og så endelig er der nyheder relateret til vores Supernostic Pop Plus-produkt, altså det produkt, vi har i pipeline. Jeg skal ikke gå ind i vores Warren-program, men som et nyt tiltag har vi valgt at vise vores
udstående warrants, hvilket stadie de er på, hvor mange der er vestet og udløber osv., så folk kan følge lidt med i, hvor meget vi selv har af fastholdelsesincitament, og på den næste måske endnu mere vigtigt, hvad vi også selv har af investeret kapital i selskabet, både på bestyrelses- og på operationelt niveau. Og som man kan se, så er den operationelle ledelse gået frem i antal aktier, og har altså hånden mere på kogepladen, eller har skruet op for bluset, eller hvad man nu skal kalde det. Så det er jo i hvert fald noget, som har været efterspurgt, og det har vi så taget konsekvensen af og vist i vores halvårsrapporter, og vil også gøre det fremover i vores Q-rapporter. Så har vi givet en lille forklaring på det her med, hvornår vi kan handle. Vi har et 6 ugers vindue efter publikationen, og så har vi, MAR kræver en måned op til en publikation, at man ikke handler. Men vi har altså aktivt valgt at korte det ned, så man har et 6 ugers vindue at handle i. Det er for, hvis man er det, der hedder Person Discharging Managerial Responsibility, altså en del af den operationelle ledelse. Eller bestyrelse, og det er også selvfølgelig forudsat, at vi ikke har insiderviden på det pågældende tidspunkt, fordi så må vi heller ikke handle. Det er helt standardregler, men det er så man har et overblik over, hvornår man kan holde øje med, om ledelsen handler, hvis man har interesse i det. Og det var egentlig ordene. Godt. Tusind tak for det, Jacob. Selv tak. Det er en interessant gennemgang. Jeg tænker, at vi kan jo se, at I har nogle gode produkter, der virker. Og nu skal de sådan set bare sælges, hvor jeg vil sige. Kan du ikke prøve at uddybe lidt, hvad det er, der er udfordringen med? Altså, det er jo blevet åbnet lidt op for, at I kan komme ud og møde hospitalpersonal og få solgt de her ting. Men lidt om processen omkring, er det sådan noget med, der er lange testperioder? Hvad kan vi forvente om en acceleration i salget? Fordi det er jo det, vi går og venter på alle sammen. Ja, jamen det er også et godt spørgsmål, Henrik. Det er en kombination af flere ting. Der er selvfølgelig nogen, der altid, om man så må sige, efterspørger mere information, og man for eksempel siger, jamen vi kører vores akutmodtagelse lidt anderledes, så vi har lavet af klinisk afprøvning det her sted, det er ikke helt applicerbart her, så vi vil gerne køre en eller anden form for yderligere klinisk validering. Det er vi ofte ude for. Det er klart, at vi har jo lagt det til rette, sådan, så vi også for eksempel i vores fokusmarkeder i Spanien og Finland har vi senest kørt et meget stort studie osv., så vi ligesom også tager hånd om nogle lokale forhold, og det har været vigtigt, og det har vi også prioriteret tidligere i vores virke. Det, som man generelt kan sige, der er en udfordring, og det er ikke relateret kun til os, men det er til mikroprotekning generelt, det er, at den kliniske fordel ikke altid følger med budgettet. Og med det mener vi, at i virkeligheden så, jeg tror faktisk, jeg har muligvis illustreret her, skal vi lige se. Ja, det er egentlig, at pengene følger ikke fordelen. Vi kan i virkeligheden sagtens få læger til at synes, jamen vi vil da gerne have super ind og have den benefit, der nu er i det. Problemet er, at budgettet til at køre biomarkører ligger over i laboratoriet, og laboratoriet er i princippet bliver bedømt lidt som en fabrik, så det er, svartiderne er vigtige for dem, og så i øvrigt at holde omkostningerne nede. Så der er en konstant kamp mellem de her, og hvor bredt et panel af biomarkører man må råde over at bruge osv. Så det er et af de skismager, vi er inde i. Så kan man stille spørgsmålet, hvorfor så ikke bare gå til ledelsen og sige, at I kan spare penge osv., så må de vel kunne levele det her ud. Sådan er det desværre ikke i en relativt akademisk organisation som et hospital. Der er vi nødt til ligesom at starte vores færd ind via klinikerne, der så skal være en slags ambassadører og klare den interne problemstilling, der er. Når det er sagt, og nu skal jeg nok snart gøre det færdigt, så er det sådan, at Det første træk er altså det sværeste. Det ved vi fra implementering af øvrig diagnostik rundt omkring og andre medical devices. Det allermest overbevisende salgsargument, vi kan have, det er næsten, at naboen bruger det. Så det er... Altså,
vi skal ikke forvente, at kunde nummer 20 tager lige så lang tid som kunde nummer 2, om man så må sige. Så der er en snibboldeffekt i det, men, men det er korrekt, at vores indsatstid er relativt varm, desværre. Ja. Men er der noget, der i den opbremsning, der skete på grund af COVID-19, er der noget, der har gjort, at I har prøvet at ændre i tilgangen? Eller? Ja, det kan man godt sige. Altså, desværre var det jo sådan, at vi fik e-mails opkald fra rigtig mange af vores interne ambassadører, der sagde, at de ville i princippet gerne videre med en super implementering og så videre, alle de steder, vi havde gang i, men de måtte ikke. Altså, der, alt blev sat i nødberedskab, så vi var nødt til at prøve at finde alternative indgangsvinkler til det. Og et af dem var jo blandt andet det her med at lave noget studieaktivitet og tale ind i en COVID-19-bro, kan man sige. Så det gjorde vi selvfølgelig, fordi det var den eneste måde at få dem i tale på. De måtte ikke beskæftige sig med andet i en lang periode. Som du selv er inde på, så løsnede det noget op. Nu begynder det faktisk med tredje bølge at blive lidt problematisk igen. Men det var vores vej ind. Det, som vi så bruger meget tid på nu, det er i virkeligheden, for de, som har fattet stor covid-interesse, det er jo at huske dem på, at der er en periode, om ikke efter covid, så i hvert fald, hvor vi lever med covid, og hvor super egentlig skal bruges bredt til den her risikostratificering, og ikke kun specifikt på dem, der kommer med covid, altså covid-symptomer. Kan du sige noget om, eller må du sige noget om, nogle af de her kunder, som har det lidt i test og efterspørger mere validering? Hvor mange kunder drejer det sig om i forhold til jeres nuværende kundegruppe? Altså som ikke er kunder endnu, men som har det ude på test. Hvor mange snakker? Jamen altså, jeg kan sige, at vi kører med sådan customer relation management systemer, og der har vi over 200 potentials, som ligger inde. Og vi har et sted mellem 10 og 15 sådan aktivt købende kunder, så man kan sige, der er masser af at tage fat i, så vi kan også godt klare en udrulning. Altså bare til eksempel er der jo 21 akutmodtagelser i Danmark, så det er jo ikke, fordi der er voldsomt mange. Altså får man en kunde, så er der præsumptivt også en ret stabil omsætning i en længere periode. Downside er så, at det tager noget tid at få den kunde. Det, hvad hedder det, testkit, som I bruger til jeres vurdering af COVID-19, positive COVID-19-patienter, hvilke af jeres produkter er det? Er det det nye, eller er det triage? Eller det har været en kombination af begge produkter i virkeligheden. Altså, der er en del, der har kørt Turbilatex, så der har vi en del data på. Største parten og dem, som var med i det kliniske studie med de 42, de kørte med vores quick triage. Okay. Så en del af arbejdet går også på i virkeligheden at få dem konverteret i det omfang, de er et større hospital, at få dem over på Turbilatex, og det har lidt at gøre med, at hvis man skal køre, jeg vil sige, mere end 15 analyser om dagen, så skal man over på Turbilatexen, fordi ellers så er der for meget manuel håndtering, så kører de træt. Så det er klart, at vi kommer ud og siger, at vi kan fremvise alle vores data, hvis de ønsker at se dem på, at produkterne måler i sådan numerisk det samme. Men der er altså nogle fordele i relation til hands-on-tid med Turbilatexen. Nu er der et spørgsmål fra chatten omkring det her Pro Plus-produkt, potentielt til praktiserende læger og også private. Hvad er der nogle sådan tekniske udfordringer med at lave det her type produkt til private? Eller hvad kan man sige om den? Nej, altså man kan sige, man kan sige, at vi har jo udviklet produktet med henblik på, at det skulle være så brugervenligt som muligt, sådan så det havde muligheden for at blive mere udbredt, og i første instans, kan man sige regulatorisk, så lancerer vi det der, hvor der er størst erfaring med brugen af super, også for at vi tilsikrer, at flowet bliver rigtigt. Du kan sikkert forestille dig, hvis en praktiserende læge et sted i
et marked, hvor Supra ikke var så implementeret, begyndte at bruge Supra, og så sagde til hospitalet, kan du ikke lige tage denne her ind, han har et højt Supra, og hospitalet så siger, det kender vi ikke så meget til osv., så bliver det ikke velkommet så meget. Så i virkeligheden, så har vi et strategisk ønske om at åbne hospitalerne som det første, og så brede det ud til de praktiserende læger efterfølgende, fordi det er et kæmpestort problem for dem, også om de skal videre sende patienterne, men der er intet i relation til produktet som sådan, der er vanskeligt at køre for en praktiserende læge. Men rent regulatorisk, så skal vi køre studier i de målgrupper, som vi aktivt vil markedsføre overfor. Så hvis vi lancerer det til en til akutmodtagelsesbrug, så skal vi også ud for aktivt at markedsføre det og lave nogle kliniske afprøvninger ude i hos praktiserende læger eller ambulancer for eksempel. Og på samme måde gælder det også for, hvis I skal ind på USA, skal der også laves tilsvarende test derinde, at I kan gå ind, eller vil I, ja. Når I får overskud og tid, godt kunne gå ind på det amerikanske marked? Ja, det kan vi godt. Du er fuldstændig ret. USA vil stille krav om konfirmerende studier i amerikanske akutmodtagelser med opfølgende data på, hvordan det er gået patienterne osv. Så det er en af de hurdles, vi har været stillet over for i relation til, at man i gode øjne ikke bare lige krydser dammen og starter. Godt. Tiden løber. Jakob, her til sidst kan du lige prøve at måske uddybe, hvordan vi skal forstå den her bro over til, at I bliver profitable i forhold til, at I har den her likvidbeholdning på 20 millioner aktuelt, så går jeg ud fra, at der også er nogle overprogrammer, som vil tilføre noget likvider. Men hvordan skal vi sådan ligesom se tidsperspektivet for den her at gøre virksomheden profitabel? Ja, altså man kan sige, vores cashflow er jo, som for så mange andre, også sådan påvirket af, hvad vi kører aktiviteter. For eksempel har vi haft et stort EU-program her, som har nogle upfront spending, så får vi nogle penge tilbage igen og så videre og så videre. Og der er også nogle skattebetalinger, man får tilbage på sine forskningsudgifter og så videre. Så det er lidt svært at bare sige tage en måneds burn og så sige gang den op. Vores vej til profitabilitet går selvfølgelig på, at vi øger salget væsentligt. Som man kan se, så har vi en dækningsgrad på et sted mellem 80% og 85%, lidt afhængig af produktmixet. Og det er selvfølgelig den vigtigste faktor. Den anden er også, at der er nogle udgifter. Vi har jo kørt en del udgifter til det her POC Plus udvikling, og også det her store kliniske studie, hvor vi fundet en del af det via nogle EU-midler osv., som falder væk gående videre fra. Men det er selvfølgelig salgsvæksten, der skal drive det her. Altså, vi kan ikke spare os til profitabilitet, og det er heller ikke vores plan. Nej. Og lige til sidst, der har I det salgssetup, du vurderer, der er nødvendigt, eller der er tilstrækkeligt til, at vi kan komme i mål, eller ikke komme i mål? Ja, både og. Altså man kan sige, det som var vores case, da vi gik på markedet, det vil ligesom sige, at vi kan bringe det her til profitabilitet, men det er jo altid et spørgsmål om, hvor meget speeder man nu giver. Skal vi ud og eksempelvis køre flere markeder med direkte salg, eller skal vi til USA for eksempel, jamen så kræver det en yderligere kapitalrejsning. Men det er noget, vi har guidet på, så det er sådan ren spekulation. Det er nævnt i vores prospekt fra IPO'en, at det er en mulighed, men vi vil godt lige vise, at casen kunne bære, inden vi injicerede alt for meget mere kapital. Godt. Jakob, tusind tak for din tid, og også til tilhørerne. Så vi krydser fingre for, at salgsvæksten kommer i gang. Så tak for nu, og god weekend. Tak for det, Henrik. Og til alle resten.